Det er jo så både iværksætteri og vækst, det handler om, så vi vil selvfølgelig fortælle lidt om begyndelsen, som er Sandras helt personlige historie. Og så vil vi også fortælle om den udvikling, der har været, som har gjort, at vi nu har vokset os så relativt store, som vi har. Så hvis du vil starte med at fortælle din historie. Ja, tak. Tak fordi du må være her i dag. Det er en fornøjelse. Det startede jo i Aarhus i 1999, og det føles som rigtig mange år siden i dag. Men når man sådan sidder og får lov at genfortælle historien, så var det faktisk lige i går. Det startede i Guldsmedegade, det er navnet. Det er der så skrevet et lille ups om i dag i Metro Express, det ved jeg ikke, om der er nogen, der har set. Men det blev i hvert fald den mest læste, jeg tror mest det var upset, der tog overskriften. Vi startede til Guldsmeden i 99 og opkaldte det efter gadenavnet Guldsmedegade. Vi startede som sagt med 15 værelser. Det var faktisk en forholdsvis nem start, taget betragtning af, hvordan det havde været for en måde at starte op i dag, fordi vi gik nemlig i banken. Jeg var højgravid, min mand, han, som banken sagde meget sødt, selvom han havde hestehale. Så fik vi faktisk et lille lån til at købe den her ejendom, og vi, efter et halvt års tid, der åbnede vi 15 værelser i den faktisk lidt velkendte stil, som vi har i dag. Det har været en drøm at starte et hotel, et lille pensionat, eller hvad det nu var, tanken var i starten. Det har det været faktisk siden min mand og jeg mødte hinanden for mange, mange år siden. At det skulle blive en lille kæde, det havde vi måske ikke lige drømt om, men det startede som en drøm, og det... Jeg tror, det er det kortere tid end 10 år siden, så det er stadigvæk et nyt fænomen, ikke? Og det er, internettet i det hele taget er lidt det vilde vesten. Der er ikke regler endnu. Reglerne bliver efterhånden lavet, som sagerne opstår. Så vi er nødt til også hele tiden at være opmærksom på vores tilstedeværelse på nettet. Hvordan finder vi os, eller hvordan finder folk os? Hvad er vores profil? Hvad er vores personlighed? Er der nogle andre, der har taget ejerskab over den, eller har vi den selv? Det er rigtig vigtigt for os. Det er, hvad vi vil bruge fremtiden, ja. Blandt andet. Jeg tror, det var, hvad vi havde på hjertet. Vi havde at sige. Tusind tak, fordi I kom.